søndag. Den går lige foran. Den er på video. Så der kommer en til der. Og den vil hen til bilen. Ej, det var skægt. Vi er heldige. Ja, det er vi da vist. Det tror jeg ikke, det er. Ellers så plejer de bare at ligge og dage. De bevæger sig. Nu kører vi da bare lige ind. Der kører du ikke ind. Ikke at hisse dem op. Ej, far, stop nu. Ikke sæt dig på. Sig lige Stop, til de andre stop. der. Ikke derind. Ja. Nå, vi kan godt lidt småture derinde, tror du ikke? Jo. Jeg vil have sit ben i fred. Det er sygt der. Der ligger mange. 1, 2, 3, 4, 5. Hvad? Det var bedst, hun tissede i bukserne. Har du fået bedste med også? Ja, der var jo heldig. Sådan.